Hej alle sammen og velkommen til endnu en Gæt og Grimasser video med sjove sætninger. Det er nogle vi selv har fundet på, så det er bare værd at lyde og plader, men det er i hvert fald noget omkring os, så det er personligt. Kan du ikke lige sætte dig ned, skat, så klarer jeg den første. Lad os det på, at du ikke falder igennem gulvet. Ja, tak. For satan, se, det er det jeg mener. Fuck. Har du ikke flyttet kameraet herover med din vægt, har du? Hold nu kæft. Jeg skulle bare lige være sikker. Her kommer den første. Nej, nu kommer din mor. Christian. Har. Hvor? Det er noget med K. Hunde. Kan i danse? Hvorfor sagde du ikke bare i dans? Hvordan skal jeg forklare datid? Christian kunne ikke. Christian kunne ikke Finde! Ja. Ja! Christian kunne ikke finde Lise. Ja! Fuck er det her? Nej, fuck nu dig! Lise kunne ikke finde Christian. Nej, Christian kunne ikke finde Lise i køkkenet. Hold din kæft. Så er det din tur. Klarer du? Nej. Hvad behager? En fisse. Nej. Hold nu mund. Jeg er gammel. Du har kroget ryg. Hold nu op. I dag. Ja, i dag. I dag er Lise sur, som hun altid er. Nej! I dag. Ved du hvad det er? Jo, det er et bogstav. Ja. I dag er bogstavet. Hvad står det for? Det kan stå for mange ting. Hold nu op, skat. Altså, har du en ordbog, jeg kan slå op i? Det er en forkortelse for hvad? Dæk. Den. Nå, i dag er den... Nej, ikke er. Jeg har aldrig sagt er. Okay, i dag er den... Ikke er. Er skal væk. Okay, i dag er... Nej, i dag den 3. marts. Vi er jo ikke i marts. Nå, maj, undskyld. I dag den 3. maj. Jesus, Grab a boob day. I dag den 3. maj er det grab the boob day. Ja, Jeg skal grab dine boobs, fordi det er den 3. maj. Ja. Det kan jeg sgu da ikke gøre på den her kanal. Ja, det er sgu da ikke børnevenligt. Mere. Mere. Fuck, det gik lort. Skat, der faldt et blad ned fra min tavle, fordi du rørte ved den. Undskyld! Den er altså lidt lang. Altså ikke sådan min form for lang, men den er lidt lang. Ja, okay. Mig, Lise. Ja, Lise. Piller næs. Lise piller. Det er som om du malker køer. Hvordan fuck med du kører med en finger op i næsen? Hvad er det her? Hvad er der oppe i næsen? Bussemænd. Ja! Yeah! Fuck, er det her bussemænd? Ja, det er en bussemand, der kører. Nå. Okay, Lise piller bussemænd, eller hvad? er det i flertallet eller ental? Nej, bare så mange du nu har. Altså. Og twerker. Nej. Og brutter. Ja. Mere end lokomotiv. Ja. Det flyver jo ikke. Nej, den lyver ikke. Nej, men hvad er det, der kommer ud af den? Røg. Ja, og hvordan kommer den af med røg? Damper. Nej, den... Brutter. Nej! Nu siger jeg det, skat. Lufter, og så Damp. ud. Ja, du prutter mere og piller bus med mere end et lokomotiv lufter damp ud. Fuck, det er satan nemt meget. Det er ikke nemlig rigtigt. Jeg er lidt brutter igen. Nej. Nu skal du sidde herinde i stang. Christian. Christian er en abe. Ja. Christian elsker babymus. Christian elsker banan. Christian aben. Aben. Christian er en abe, som elsker at spise banan. Ja. Abekongen siger, at han ikke må. Bananen passerede ham. Men, hvad for nogle mænd? Det er min banan. Hold nu op. Jeg må ikke få nogen banan. Jeg er lige her. Christian er det abe, som elsker at spise bananer, men Hvis han ikke får, de spiser sgu da ikke bananer. Hvis han ikke får! Nå! Hvis han ikke får sin banan, så går han. Bananas! Bananas! Nu kommer jordskælvet. Her kommer min sidste. Mig, Lise. Lise, firkant, trekant. Er firkant og trekant et bogstav? Lise lider. Du lider kun, når vi er 6. Ligner. Ja! En. Lise ligner en flodhest. Lise ligner en hest. Ja. Når hun griner. Ja! Lige præcis. Kan vi se?
det gør det igen. Ja, det er jeg sådan. Hvad med dig, når du griner? Du ligner sådan en. Så er det din sidste skæld. Det er mig. Okay. Ej, fuck, sorry! Shit. Jeg fik lige hendes albuen i maven. I'm sorry. Okay, er du klar? Ej, shit, der er en bi! Boobies! Hvorfor piller du dig i røven? Jeg skal skide. Nu er jeg kommet ud af røven, for mig det er virkelig ubehageligt. Så jeg ved i hvert fald, at det ikke er tyndskid. Hold nu op. Det er. Det er nu! Sig, det er. Kanalen, det er. Hold nu op, skat. Det første 2 ord, det er. Det er bogstaver jo. Nej, det er. Det er måske godt, at Christian ikke laver mad. Kan Kan hvad? lave mad. Fordi så bliver Lise fed. Det er du formand. Ej. Okay, tak. Fuck dig. Fuck, man. Gulv, det knækker bare, når du går. Nå, jeg må nok hellere lige gå hen og sige undskyld. Det var så vores gæt og grimasser video, som jeg virkelig håber, I kunne lide. Hvis I kunne lide videoen, så må I meget gerne like videoen, og må også gerne kommentere, hvad I synes om videoen, både positivt og negativt. Der vil også være et link til både min egen kanal og Lises kanal i outroen og i beskrivelsen. Ellers så vil der også være links til vores sociale netværker, også nede i beskrivelsen. Ydermere, sådan en rigtig flot begrebsprog, så er der også et link til vores tidligere video, også i beskrivelsen og i outroen. Undskyld, skat. Jeg er virkelig ked af det. Undskyld, skat. Er der noget, jeg kan gøre godt for dig? Jeg kan gøre til det her. Du kan gå med mig på toilet, for jeg skal skide af helvedes til. Sådan virkelig meget. Den er ved at komme ud af røven. Fuck! Det er mig, der skal sige fuck! Mi paci è bello. Mi piace bello. Ja. Ja. Nå, var det ikke? Nå, okay, jeg tror det var en del af sangen.